Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til Fra Skrot til Slot. Det her er episode 11, og I kan se op i hjørnet, der står stadigvæk 17.000 coins. Hvilket selvfølgelig betyder, at jeg ikke har købt nogen spillere, som jeg måske overvejede at gøre op til episoden. Jeg spurgte jer i forrige episode, hvem jeg for eksempel skulle købe. En af jer foreslog at spare op til Aubameyang. Og det var noget, jeg faktisk overvejede et kort sekund, men... Og der var også nogle af jer, der sådan foreslog Lukaku og Benteke. Men jeg vil helst gerne have angriber med 4 star skills. Så blandt andet manden op i angrebet der, Remy, for hans hold i den første kamp, er i hvert fald en spiller, jeg muligvis kunne finde på at opgradere til i de fremtidige episoder. Men den her episode har jeg valgt ikke at opgradere til nogen, fordi indtil videre så går det jo sådan set udmærket. Vi har vundet alle kampe. Jeg tror ikke, vi har tabt en divisionskamp siden episode 4, og vi er så frem ved episode 11 nu. Og vi håber selvfølgelig, at formen kan fortsætte. Og man siger altid, at du skal ikke ændre på noget, der går godt. Og vores hold lige nu, de spiller rimelig godt, så hvorfor ændre på holdene? Og når man får den her start, som man gør, hvor man er foran efter, eller efter 10 minutter er foran med 2-0, og efter 17 minutter får den her chance for at gøre det til 3-0 med et Rabona-indlæg, jamen så behøver jeg vel egentlig ikke ændre på holdet. Men jeg kan godt forstå, at hvis I gerne vil se nogle nye spillere, og jeg kan også godt afsløre, at jeg i hvert fald allerede fra næste episode vil prøve at købe nogle opgraderinger til holdet. Men her er der spillet 20 minutter, og I kan se, at jeg får et hjørnespark. Og fordi bolden den ligger så langt tilbage i feltet, så vælger jeg altså at forlænge bolden i stedet for at hætte på mål. Og det vil jeg også foreslå til dig, hvis du får et hjørnespark. Bolden den ligger sådan nærmest ude på kanten af feltet. Så ikke hætte på mål, lad være med at trykke rundt eller noget. Bare tryk kryds videre ind i feltet, fordi chancen for at den falder til en af dine egne spillere, den er ret stor. Og så kan du altså nemt score på flere hjørnespark, fordi ja, hjørne det er ikke noget man scorer så meget på i år. Men i hvert fald, vi får sådan en scoring til 4-0 efter en halv time. Og ja, kampen er selvfølgelig lukket på det tidspunkt. Han får en mulighed med Welbeck, og så får vores målmand lige pludselig også noget at lave. Ben Foster havde ikke det helt store at se til i kampen. Og I kan se, 38 minutter, vi får altså endnu et straffespark, det andet i kampen. Så 5-0 har vi mulighed for at gøre det til sådan lige inden pausen. Og ja, det her hold, Moteng, som er ny spiller, Draxler er ny spiller, selvfølgelig kalder Hanuglu. Alle sammen, der spiller enormt godt, men de koster ikke særlig mange coins. Så I kan se, en af jer foreslog, at jeg skulle opgradere Moteng til Aubameyang. Og prismæssigt og ratingsmæssigt giver det også mening, men Moteng spiller så vanvittigt. Så indtil han begynder at spille dårligt, selvfølgelig, så bruger jeg så ham frem for en ny angriber. Og han scorer gang på gang, han scorer mange mål, nogle af dem er på straffe, det ved jeg godt, men han spiller stadigvæk utrolig godt. Så jeg ser ikke frem til at erstatte ham lige forløbig. Men den første, efter den der mindre gode aktion, så kan det godt være, at han skal erstattes i den nærmeste fremtid. Men det er selvfølgelig min skyld. Men så er det godt, vi også har ham her, kalder han Nublu. Tror I, han kan lave et godt mål? Ja, så tror jeg i hvert fald rigtigt. Gode skill moves, både med spin, og hvad hedder det, og så slutter vi lige af med sådan en burger spin, og så hvorfor ikke fyre den op med venstre benet. Stolpe ind, og vi fører 6-2, og I kan se endnu en gang, kalder han Nublu. Man skulle tro, han er 5-star skiller. Jeg mister bolden til sidst, den ender hos Bender, og så fyrer Bender bolden på overlæggeren. Returbolden, jeg troede virkelig, den ville gå ind, men han får den altså lige på revet ud til hjørnespark, og det var alt, der skete i den første kamp. Så 6-2, hele 8 mål i første kamp, og vi får 6 af dem. En sejr, hvor Lars Bender virkelig imponeret, han blev også mand efter match, og bestemt en defensiv midtbandspiller, som jeg kan anbefale. Men I kan se, vi fortsætter altså 1-0, eller hvad hedder det, en sejr ud af en mulig i den her division. Så det er jo helt super. Vi går selvfølgelig ind i den anden kamp, hvor vi faktisk kommer op mod en dansker, ser det ud til, med navnet FCK og sådan noget. Han havde i hvert fald DK i hans navn. Vi går ind, vi møder Premier League hold, og så har han Okora og Mbemba, der har 81 og 83 pace i midterforsvaret. Så ikke lige det, man ser frem til. Men vi har gode spillere så på det her hold. Emre Can, efter 20 minutter cirka, han viser sig stadig god på holdet. Muligvis en spiller, jeg ser frem til at erstatte i fremtiden. På grund af, at han er jo egentlig kun 75 rated, og når man er oppe i 6. division, tænker man, at du nok skal have spillere, der er lidt højere rated end 75, men de leverer stadigvæk. Men ja, endnu en tvivlsom målmandsaktion, den her gang er det fair, men jeg trykker egentlig ikke, at han skal gå ud, men han vil at gøre det alligevel. Det er selvfølgelig sådan noget, der sker, men vi presser selvfølgelig tilbage for en reducering eller en udligning, men det er jo Feo er så offside, korrekt fløjtet. Men det her Premier League hold, igen, det er et ufatteligt lille, eller billigt. Det er ikke så meget Premier League offensiven af Premier League, og det er utroligt billigt, men de spiller stadigvæk rigtig, rigtig godt. Som Mauricio, der leverer, jeg tror, han scorede 13 mål i 13 kampe, og han koster jo cirka 400 coins. Så jeg har stadigvæk, jeg har coins til at opgradere holdet, men jeg gør det ikke indtil videre, fordi de leverer rigtig godt. I kan se her, det er Olofeo. Fantastisk skillmål, vi får udlignet. Og vi var godt nok bagud ved pausen, men jeg leverede egentlig en fin nok indsats til første halvleg. Jeg pressede godt på, og jeg havde på fornemmelsen, at den her kamp ikke skulle tabes. Og I kan se, Emre Can, han havde skud på overlæggeren i første halvleg, han havde også et her i anden halvleg, så han skudde også fint nok. Plus han kan defensivt, men ham her, andre headhatter, ikke en mand, der kan så meget defensivt i spillet. Han kan i virkeligheden, det må man give ham. Men i spillet er han utrolig god offensiv. Han giver os her en føring med en fin afslutning ind. Og sådan viser skills, han har kun 60 der, men
Ja, afslutningen den er ikke så god. Son er nok også en spiller, jeg ser frem til at opgradere, da jeg foretrækker 4 star skills. Men I kan se, at Deulofeu, han er simpelthen hurtigere end målmanden. Det er en spidsvinkel, men han får altså bolden sparket ind. Kort hjørne, og vi fører 3-1, og det ligner, at vi får endnu en sejr. Men så får han det her hurtigt frispark. Jeg tænker, han nok lige vil vente, men han vælger at tage det hurtigt. Andy Carroll videre til Alexis, og ja, stolpen redder os i den der situation. Jeg var sikker på, at den passerede Fährmann, og han får en ny mulighed, men Fährmann redder os i den her situation. Og så kan I se, 5 minutter tilbage, han får et hjørnespark, og jeg havde ikke lagt mærke til, at han er målmand med op. Det fandt jeg ud af, da jeg var sikker på, ja, midt af linjen. Rudiger lægger den videre til Deulofeu, der scorer nok en gang i kampen. Deulofeus klart bedste kamp, og vi får altså 3 mål af ham, og endnu en sejr til klubben. Så efter den der kanonindsats, så kommer jeg så også til at se, at Deulofeu fortjent blev man of the match. Og en del af sidst, blandt andet Origier, men nok en gang Origier leverer, som han ikke godt gode nok mål mere. Altså, jeg tror det anden eller tredje kamp i træk, han faktisk ikke har scoret. Det er ikke helt optimalt, men han spiller stadigvæk okay. Han har fin pace, han har 80 skills, så det er ikke en spiller, jeg ser frem til at opgradere sådan med det samme. Men alligevel, så kunne man nok godt bruge en mere kynisk afslutter, som måske Loic Remy fra Chelsea eller et eller andet. Men det finder vi i hvert fald ud af, om det sker i næste episode. Fordi i den her episode kommer der ikke nogen opgraderinger. Men i den tredje og sidste kamp i den her episode, kommer vi op med et rigtig stærkt hold. En italiensk højre side, en Arsenal defensiv og så noget spansk La Liga hybrid. Med blandt andet Kolopianka og en eller anden indform angriber. Men det var ikke offensiven, der var det største problem for vores vedkommende. Det var deres målmand. Peter Cech, I kan se allerede her efter 20 minutter, så har vi haft 2 gode chancer, hvor Peter Cech er virkelig irriterende. Og vi får os også en ny mulighed. Igen kalder Hanuglu igennem, med den her gang med venstrebenet, og Cech står sig i vejen. Og hele første halvleg lukkede Peter Cech ned, om det var skud eller indlæg. Han fik styr på alt. Men vi fortsætter selvfølgelig anden halvleg i håb om, at man kan bryde Cech ned. Her er det superladet Draxler. Kommer ind, og Rabona-afslutningen går altså på stolpen. Vi prøver et nyt indlæg. Eller det, ja, det er, hvad man nu skal kalde det. Det var et form for indlæg. Den gik bare lidt mere tilbage, end jeg havde håbet på. Men så kommer Arangias igennem. Spiller den ud til Vargas. Og det sker rimelig tit, at de to de finder et samarbejde. Og den her gang, efter 65 minutter, så får Vargas endelig sparket bolden forbi en velspillende Peter Cech. Men vi fortsætter. Vi skal gerne op og have 2-0. Da 1-0 hurtigt kan gå galt, men man skal gerne ramme målet, hvis man vil score. Og han får en mulighed her. Den ender lidt tilfældigt hos Isco, der kommer ind i feltet. Jeg får den overhovedet ikke clear med Vargas. På en eller anden måde kommer Isco igennem 3 mand. Men en fantastisk redning af Ben Foster. Der stod lidt tvivlsom i første halvleg. Han skal vise sit værd 2 gange, fordi Kolopiak er helt fri. Men Ben Foster gør sig bred, og det var det sidste, vi så i den her kamp. Og selvfølgelig også i den her episode, da vi spiller 3 kampe her episode. Og en episode, hvor vi altså endnu en gang vinder alle 3. Det var Ben Foster, der blev man of the match. Det kunne også nemt have været Peter Cech. Han lavede 8 redninger. Ben Foster, han havde lige præcis 10. Så vi skal i hvert fald takke Ben Foster for at holde os inde i kampen. 726 coins. Det giver samlet omkring 19.000 coins, hvilket vi har opgraderet til, hvis vi vil opgradere til næste episode. Men I kan se, at vi vinder endnu en gang 3 kampe i en episode. Og når vi spiller 3 kampe, så er det jo egentlig udmærket, vil jeg mene. I kan se 22-1-1 ud fra statistik i divisioner. Så skal man virkelig forbedre holdene, når det går så godt. Det er selvfølgelig op til jer, eller det er faktisk op til mig. Men I får muligheden for at bestemme det. Hvis I synes, jeg skal opgradere, så bare sig det nede i kommentarfeltet. Hvis I bare synes, jeg skal fortsætte, så bare også sig det dernede. Jeg tænker, det kunne være sjovt nok at prøve nogle nye spillere af, fordi det er lidt, måske lidt kedeligt at spille med sådan en som Origier eller sådan noget i længden. Og så prøve noget nyt, nogle nye angriber, nogle nye midtbanespillere. Men det finder I ud af, om jeg gør i næste episode. Hvis du kunne lide den her episode, så smid en stor thumbs up på videoen. Er du ny på kanalen, så tryk endelig abonner. Ellers så var det alt herfra. Vi ses næste gang. Hej hej.